Kan du se, Nilla? Jeg ligger lige midt i fairway. Ja. Der ligger jeg lidt mere henne i det høje. Det hedder i roughen. Så Nilla, her der vil rigtig mange vælge 9'eren. Okay. Ja, eller 8'eren. Og hvordan går det ellers? Går. Ja, hvordan går det med dig? Det... Altså, noget er der jo altid, jo. Især om natten, ikke? Når man skal... Nå, altså her mellem 50 og 70, der vil jeg til hver en tid vælge prostataen. Prostataen? Ja. Du er Frank. Så tager jeg sgu også min prostata. Jeg tror, der er noget galt med min. Det kan ske for enhver, eller?